Krydse, i forhold til det begreb, der hedder mandskabspleje, hvad er mandskabspleje for dig? For mig, det er meget vigtigt, at vi er ens. Der er selvfølgelig en, som hedder cheftræner, der er en, som hedder assistenttræner, og der er en, som hedder holdleder, og der er massør, og der er målmandstræner, og der er spillere. For mig, alle sammen er ens. Når vi møder her i klubben, så vi er en kæmpe familie. Vi skal arbejde sammen hårdt, vi skal forstå hinanden, vi skal snakke sammen, og så vi skal støtte hinanden hele tiden. Hvis vi åbner sig for hinanden, det bliver meget nemmere for kommunikation, så vi kan nå bedre til at ramme målen. Og målen er selvfølgelig udvikling, og så måske på tidspunkt oprykning. Men lige nu, vi vil gerne bare, at de ting, vi laver sammen, og vi åbner sig for hinanden. Er du en træner, der er tæt på dine spillere? Der var ting, som jeg også vil meget gerne udvikle med sig, at være bedre med kommunikation med spillere. Brug meget mere tid til at høre dem og lytte dem og forklare dem, hvorfor spiller du ikke i dag, for eksempel fra startopstilling. Hvorfor spiller ham og ikke mig? Hvor mangler jeg? Altså, det er vigtigt for mig nu, at jeg bliver meget dygtig i alle parametre. Ikke kun det, som jeg var rigtig god til. Disciplin, god træning, god niveau, altså god øvelse og hele. Jeg skal også være bedre til at forstå og lytte, og så snakke og åbne sig. Og så jeg synes, hvis jeg vil udvikle sig på de parametre, så det vil fungere rigtigt